Ja, jubi! Nu skal vi se tv. Jo. Kan man også se fjernsyn? Jo. Vis mig lige, hvordan, Martin. Må jeg så se. Ja. Velkommen til den vulkanø. Her kan du altid se fjernsyn for dig, sammen med mig og mine venner. Hvad så kommer der så med noget? Jeg ser, hvor gammel er jeg, bruger ikke til slangegruppe. Når du trykker på den her knap. Ja, min mor og far. Så gjorde du den lige større der, Martin. Så kan man altså også bedre se. Det er meget bedre, det der. Ja. Jeg bare har. Så find Bamse. Ham kan du lige prøve at finde. Ja. Så skal vi tilbage igen, jo. Det gør man nemlig der på pilen. Det er fuldstændig rigtigt. Bravo. Nå, hvor er de henne? Så vi får varmen. Er den der? Den vil jeg gerne høre. Er det noget med noget musik? Ja. Nej, det er tv. Det var den, du lige trykker på, var det ikke? Hvor er skæg metal? Ja. Nå, det var... Ja, det er god. Ja, ja. Hvor er det hyggeligt. Nej, den stakkels fugl røg ned. Kan man gøre det en gang til? Ej! Nå, det skal jeg lige have plaster på.